Hvad så det er altså, det er Kovitas her, og jeg er tilbage med noget mere Matrix inden fra Matrix-serveren, sjovt nok. Og jeg har Saki med i dag, og vi skal bygge en bro. Vi skal være brobyggere i dag. Oh, vi skal nemlig brobygning. Det er det, vi skal. Det tror jeg nok er det, vi skal. Fordi jeg snakkede om for nogle episoder tilbage, at jeg ville bygge en bro fra mit sted over til Sakis sted, men lige nu bygger vi så en bro fra Sakis sted over til mit sted. Mm. Så det tænker jeg, vi skal lave i dag. Så. Det lyder som en plan. Vi skal jo bare den til at gå over. Hvor skal den starte? Skal den bare gå lige over her? Ja, tror du ikke, at så måske lige lave sådan en lille bue? Jeg klipper hækken. Den er klippet. Jeg klipper græsset. Høj, godt klippet, Goa. Gav det en det er klippet. Okay, okay. Hvad, du har sådan en plan med, at du har det nedenunder, det er spruce, eller hvad? Så er det til at... Ja, sådan til det, ja. Hvor bred skal den være? Skal den ikke være sådan her, eller sådan noget? Fire bred? Den er god. Skal jeg også lige sætte nogle? Jeg sætter nogle herovre på den anden side. Så finder vi lige ud af, hvor mange der skal være ind imellem. Hvor lang afstand er der, tror du? Jeg kan tælle. God idé. Jeg kan også tælle. Til to og binde dine sko. Lige præcis. Godt, kunne være skildpadde. Okay, sådan der. Hvad er det et midtepunkt? Der er et midtepunkt, Koba. Prøv, det er fantastisk det her. Man skulle næsten tro, vi havde planlagt det. Det havde vi da også. Nå ja, det havde de glemt. Vi har overhovedet ikke planlagt det. Nej. Men sådan der. Og så skal det vel... Skal der så være den her ovenpå lidt, ligesom der er med dine ting? Så kommer man bare til at være meget lige, gør den ikke det? Jo, men man kan jo ligesom lave ligesom en storbæltsbro. Sådan sådan ligesom... Over det her store bælt. Det må være et lille bælt. Nå, okay, så de her, de skal være højere? Ja, ind mod midten måske. Kunne man ikke okay. Det? Jo, sådan der. Jeg ved det ikke. Hvor? Det er i hvert fald et fint udgangspunkt. Jeg synes ikke, det er så dumt ud. Det tror jeg også, det er en fin størrelse. Den er ikke sådan for markant. Altså, jeg havde lidt plan om, man skulle kunne sejle igennem her, så det kan man vel også komme til at sejle under eller et eller andet måske. Jo, måske lige. Man kommer nok til at hovedet ind i nogle bloks. Ja, men... ja, det er også fint nok. Det bliver godt. Det er en del af charmen. Ja, ja, ja. Hvor man så lige er vi færdige, så har vi noget parkour. Så må man lige komme over på den anden side på den måde. Ja, måske ikke. Nå, okay. Hvad med de her? Jamen, hvad har du... Er det det, du har lavet broen? Du har lavet broen ud af lidt sådan forskellig. Skal vi bare starte med at lave det ud af det her, og så kan vi altid fyre noget forskelligt i den? Jamen, jeg tænker, at vi skal måske lave en kombination af det og nogle oakwood stairs også. Enkelte steder. Ah, ja. Så skal det være. Skal vi bare starte med at lave det af det her? Og så det kan vi godt. Jeg skal bare lige... Har du noget oakwood, jeg kan få? Ja. Fordi at, jeg er lidt fattig på det område. Finanskrisetider. Også det. Hvad skal den så? Skal den så gå to ud, før den begynder at gå en op? Det kan vi lige se på. Jeg skal lige over, at de har nogle slaps også. Okay. Ja. Yeah. Det kunne man nok godt. Så kunne man måske... Kan man ændre de her til stærs? Og jeg ved ikke, er det for højt op, jeg er op nu? Så skal de der... Så skal den her være en højere, ikke? Ja. Det okay. Kan vi jo også godt gøre. Ja, ja. Vi kan jo det hele. Vi kan, hvad vi vil, Kåre. Sådan der. Jamen så begynder det jo faktisk at se meget godt ud allerede. Det gør det. Hvad skal vi så? Skal vi have noget... skal vi have et eller andet under, eller skal vi have... Skal der også være sådan noget bådbord på min side, eller... Det er jo et godt spørgsmål. Altså jeg tænkte jo på, at man kunne føre det der videre over her, ikke? Sådan så det var, at man ligesom kunne gå over det der vandfald. Eller, ja. Så man kunne komme herover, fordi det er lidt mærkeligt, hvis man ikke kan komme over til broen. Ja, det bruger over til den anden side, så står man herover. Hvad skal man med det? Ellers skal vi lave sådan et hus ind i, eller sådan et ekstra indgang ind til dit hus her. Det kunne man også godt. Men jeg tror, det andet vil være sådan lidt mere... Lidt bedre. Ja, okay, ja, vi gør det andet. Giver nok et bedre sådan udseende. Ja. Jeg har ikke nogen... Jeg har ikke flere... jeg faldt ned et kæmpe hul. Haha. Drukken. Nej, det var ikke venligt. Er den to og så op nu, ikke? Jo. Nu skal vi se, jeg pender lige en ting. Jeg synes, der skal være noget lys for broen, sådan så den ser godt ud om natten. Så du mener, man skal kunne se den? Lige præcis. Skal vi så prøve at placere sådan nogle her fences? Fence, hedder det vel? Jamen, det er det, jeg tænker. Så kan vi have sådan en... men der kan bare ikke både være sådan en og en... Nå, bare ved siden af. Jo, det kan vi godt. Nå, så kan vi have lyset ovenpå. Det giver god mening. Sådan der. Ja, det tænker jeg. Kunne man ikke gøre det? Så. Jo, det ser godt ud.
Jeg er ikke flere fans. Jeg laver lige nogle. Gen, vi har så nogle gode brobyggere, Kåre. Vi kunne komme i brobygning. Jeg har været i brobygning. Det var der, hvor du var, jeg farvede vild med bussen. For. Vild med bussen. Det var en god historie. Vil du ikke fortælle det? Nej, det var en forfærdelig historie. Åh, det er den mest akavede video, jeg nogensinde har lavet. Den skal I ikke kunne se. Jeg smider et link i beskrivelsen. Nej, lad være med det. Jeg skal lige have det. Og Kåre, det snakker så tit om den, og så mobber man med det. Fordi det åbenbart var den vej, han plejede at tage bussen, og så sagde han, du skulle bare spurgte mig og tage det ud tidligere og sådan noget. Ja, ja, det var det er en god historie. Hvad synes du ellers generelt om brobygning? Er det godt eller dårligt? Jeg synes, det er et helvede. Jeg bryder mig ikke om nye mennesker. Jeg er sådan meget akavet med nye mennesker. Jeg synes også bare, det gav ikke rigtig så meget, synes jeg, at man tog derud. Jeg har lige fjernet de der øverste blokke der, som jeg tænkte, vi kunne prøve at replace med noget glowstone og nogle trapdoors. Nå, bare ligesom, ja. Uden at kommunikere det så. Jeg har glowstones og trapdoors, synes jeg. Nå, det er okay. Det kan bare ikke være på siden, kommer det til at se godt ud? Vi kan prøve. Jeg tror måske, den skal være en højere op, end så der er trapdoors hele vejen. Ups. Jeg tror ikke, jeg havde siddet touch. Det havde jeg ikke. Heller ikke. No. Jo, jeg sidder på den her. Jeg har den anden gode. Jeg brugte den forkerte skole. Nej, så kom jeg til at jeg kom også til at bruge den forkerte igen. Ups. Nå, det var der ikke noget, der så. Jeg har mere. Nå, det havde jeg også. Det er godt, Kåre. Vi er et godt hold. Ej, jeg synes rent generelt, at brobygning, det var sådan, det var ikke lige mig. Nej, det er heller ikke lige mig. Men der, det var også bare fordi, det var sådan et dårligt udvalg, synes jeg, af steder. Det var alle mulige steder, jeg ikke havde lyst til at være. Sådan noget håndværker noget sted. Det var ikke mig. Okay, jeg havde så gymnasier, ikke? Men Nå, er det rigtigt? Det havde jeg også. Men det var sådan nogle mærkelige gymnasier, som jeg ikke gad. Altså, det var sådan, man kommer ned til studievejlederen, og så siger hun sådan lidt, jeg har tre valgmuligheder til dig, og så kan du selv vælge, og de er alle sammen lige dårlige. Så glæder jeg til den, når I kommer i den alder. Okay, men altså det der, fordi det kan godt være, den bliver lidt højt, eller det kan godt være, vi skal have. Jeg synes faktisk, at det ser udmærket ud. Okay, det er pisse godt. Ej, det er ikke. Gør det ikke det? Jo, nu skal jeg se. Nu prøver jeg lige at sejle under den. Miau. Det kan det er en succes, Kåre. Det er en succes. Det er det. Jamen, så har vi jo en bog. Sejler der lige under den igen. Hvad vil de her kan? Ui. Og så skal vi have den der bådbro til at gå hele vejen hen. Ja, lidt udenom vandfaldet, sådan som man ikke. Ja. Ja, nu skal vi lige inddæmme det. Jeg har våde fødder. Det ville ikke være rart. Og skulle jeg prøve at skifte nogle andre ting ind i broen? Hvad har vi ellers brugt? Vi har brugt lidt af de her slabs. Så ser det slet ikke underligt ud eller noget af det her. Nej, det er super godt. Sådan måske lidt mærkeligt, at vandet ikke løber nogen steder hen. Så jeg tror lige, jeg skal fjerne nogle blokke. Hvad har du ellers brugt af ting hen i din. Er det stone slabs, eller hvad? Og spruce wood slabs og sådan noget. Okay. Og cobblestone. Cobblestone. Fino. Jeg laver lidt af hvert. God idé. Veksle det og lidt op. Er der også stone brick i det? Ja. Slap af et. Mismasse af blocks. Ja, det skal jo være varieret. Ligesom ens kost, den skal også være varieret. Så kommer vi også lige med de gode råd til folket, altså. Ja. Vi er fuld af gode råd. Okay, men skal se. Jeg ved ikke, om det er, om det passer godt til vores bo her. Nej, jeg tror måske bare, vi skal holde det til 3. Ja. Ja. Jeg faldt ned i det der dybe hul. Jeg kan ikke komme op, jeg drukner. Hjælp! Og det kan også være, at vi skal gøre den lidt ujævn. Jeg kan ikke komme op. Rip, Kåre. Skal jeg lave en gravsten? Gerne. Nej, kom ud. Og så kan jeg skrive ting på din grav. Her ligger Kovates. Okay, jeg prøver at gøre den lidt ujævn og sådan noget. Ikke så? Nå, sådan set er det ligesom går ned nogle steder og sådan noget. Ja, så går det lidt op, og ja. Det bølger lidt her og der. Man kunne også placere nogle stærs enkelte steder, så det ligesom ligner lidt en halv blok måske. Og det er også en god idé. Det kan vi gøre her. Ja. Der. Jeg gør det også lige her, tænker jeg. Ja. Vi burde næsten have en serie, der hedder Byggeidéer, ikke? bare nakke du en serie. Det synes jeg er en god idé. I hørte det her først, der kommer en Byggeidéer på et tidspunkt. Det bliver en fantastisk serie. Kommer til at få alt for mange views i forhold til, hvor god den er.
Jeg kunne også komme med det, andre. Det sagde jeg ikke, mens du hørte det. Jeg håber ikke, han hørte det. Det gør han da ikke. Nej, jeg tror ikke, han ser det. Luffy, lad være med at slå dig til Dune, hvis du hører det. Jeg tror heller ikke, Luffy hører det, Kora. Nej. Jeg tror, vi sidder og snakker, for du hører, altså. Det tror jeg også, du har ret. Hvis der er nogen af jer, der møder en fyr, der hedder Luffy, så lad være med at sige det til ham, for han siger det til en fyr, der hedder Luffy. Jeg tænkte, at vi ville lave sådan en her... Nå, vi skal ned i jorden. Ja, kunne vi ikke det? Jo. Ligesom. Okay, den lader jeg bare dig stå for. Åh, så skal jeg finde nogle blokke. Jeg kan godt give dig ting. Nej, jeg har nu. Så er der bare lidt rundt herude i min sø. Skal der ikke være noget i søen? Der er mange ting i søen. Vi kan putte nogle åkander eller et træ ud i søen. Vi skal da have nogle åkander. Vi kan også putte et træ. Det var heller ikke en dårlig idé. Skal der være et stort træ, ikke? Jo, men spørgsmålet er, om der er plads til et stort træ. Sådan. Skal det være sådan et specialbygget, vi selv bygger, eller? Det var en rigtig god joke, Kåre. Jeg finder lige en Sabalino. Nej, jeg laver det. Okay. I got this, Kåre. Det er mit job. Det må du ikke tage fra mig. Så går jeg ind og sover. Jeg kan ikke andet. Så må du sætte nogle åkander eller sådan noget. Jamen, jeg har ikke nogen åkander. Ej, så må vi jo hen til en swamp på et tidspunkt og skaffe nogle åkander. Ved du, hvor der er en swamp? Ja, vi kan godt tage på tur lige om lidt, hvis det er. Okay. Har du noget bone meal? Jeg har jo det hele. Ja, det har jeg ikke, men jeg kan godt finde noget bone meal. Jeg tror, jeg har det. Der er masser af plads til et stort træ lige her. Lige der. Det er bedre. Oh. Du må godt være en bone meal autoriseret, hvis det er. Nå, okay. Du fik ellers fire ben. Ha! Jeg har et fire ben. Go. Så det er sikkert verdens mindste træ. Ja, det bliver sådan en lille mini på træ. Og vi står to mand. Bare tyrebomme på det. Der sker en til. Okay, jeg henter noget mere. Nej, jeg har mere. Ah, okay. Jeg tror, jo. Sådan der. Vi kan få det større, men er det ikke meget pænt? Jo, vi kan også, altså... Så laver vi nogle rødder. Ja. Jeg vil gerne placere noget bone, eller noget oakwood, hvis jeg havde noget. Men det har jeg ikke. Nej, ja, vi skal også skaffe noget mere oakwood. Men jeg tror, skal vi ikke bare tage en tur til en swarm, for så kan vi både få oakwood, og vi kan få en masse sådan nogle åkander. Jo, lad os det. Okay, det er godt. Vi tager på eventyr, Kåre. Godt nok. Det bliver godt. Så tror jeg nok lige, at vi er på åkander, jeg, Kåre. Jeg har fundet en åkand. Jeg har også fundet en åkand. Jeg har fundet to. Åh, jeg er foran. Okay, den der får flest åkander, har fået flest åkander. Du har en klar fordel. Du er længere frem, end jeg var. Ja, ja. Og du har en klar bagdel. Tak. Den er åbenbart gennemsigtig. Og vi skal også have sådan noget oakwood. Nå ja. Det skaffer du, så får jeg de fleste åkander. Nej. Så vinder jeg vores konkurrence, hvor vi ingenting kan vinde, Kåre. Det bliver fantastisk. Super konkurrence. Jeg håber ikke, vi skal bruge det her på noget tidspunkt. Der er nok nogen, der bliver meget forvirret. Kom ud og skære åkander. Alle sammen er væk. Det er ikke fordi, der var super mange i forvejen, kan man sige. Okay, så er du det helt forkerte sted, fordi jeg svømmer bare i åkander. Jeg svømmer i vand. Det gør jeg også. Men også andre var jeg ikke ud af, der er også åkander. Ja, okay. Er det ikke noget med, at man også kan fiske åkander, når man fisker? Nå, er det rigtigt. Det fungerer overhovedet. Det kunne vi da bare have gjort. Ja, man får en i timen eller sådan noget. Ja, så kan vi afsætte de næste 24 timer, og så har vi næsten nok til det projekt, vi er i gang med. Galt, det er en plan, Kåre. Okay, nu føler jeg mig lidt overskudsagtig. Nu går jeg og fælder åkud. Det er i orden. Jeg fælder også åkud nu. Slap af, du er også overskudsagtig. Ja, ja. Hvor mange skal vi bruge? Vi skal vel ikke bruge særlig mange, vel? Nej, det vil være sådan at sige. Jeg tror, at vi har rigeligt allerede. Skal vi slutte vores lille eventyr? Åkandjagt. Ja. Okay, jamen. Hvor mange åkander har du, Kåre? Hvor mange har du? Okay, vi får lige 5 sekunder mere. 5, 4... 3, 2, 1, 0,5, stop, Kåre, stop, stop åkandejagten. Okay. Hvor mange har du? Hvor mange har du? Nej, du går først, jeg har lige spurgt dig. 21. Ha, jeg har en stakker 2. Ja, okay, jeg havde 34. Og du troede, jeg ville sige 22, hva'? Nej, nå. Men jeg vidste ikke, hvor mange du havde. Jeg tror også kun, jeg havde en stakker 1, men så samlede jeg lige en ekstra op. Wow, cheater leader. Jeg er blevet disket. Wow, jeg snyder også. Ah, vi er to dejlige snyder. Ja, vi gør det godt. Du ved det.
Nå, men nu har jeg også fået noget Oakwood, så... Nå, jeg har 15 stykker, jeg tænker, det er nok til at lave 3. Nå, men jeg har 27 stykker, så... Det er mere end rigeligt til at lave 3. Hvad er det, der går og placerer mærkelige ting her? Det er mig. Jeg lader det blive. Jeg ved ikke, hvad der er. Det kan være, at det var... Der var bare noget marsilier midt i det hele. Det er nok ikke mig. Nå. Lad os tage tilbage fra vores lille eventyrgård. Så er vi vendt tilbage fra eventyret. Er vi startet? Ja, ja. Så er vi vendt tilbage fra eventyret. Yay! Yay! Og nu skal vi blande en masse ukender, som vi kan sejle ind i. Nå ja, det er faktisk ikke så smart. Det er super smart, det er godt. Sådan der. Hvad skal vi lige gøre med vores træ? Skal der bare lidt, lidt mere træ på her? Man kan sige, at vi havde måske ikke behøvet at samle så mange. Nej, vi har samlet lidt meget træ. Nå, også ukender. Nå, også det. Sådan der. Jeg synes, det ser pænt ud nu. Jamen, det er meget firkantet. Jeg placerer... Jamen, vi spiller også Minecraft. Jamen, trækronen er sådan firkantet. Men den ikke altid det? Jo, den er fin. Synes du det? Ja, ja. Prøv, jeg kommer med oak leaves her, god. Nu gør jeg den lige mindre firkantet. Så lader vi lige noget hænge, sådan lidt her og der. Men det er også fint. Mange tak. Det var så let. Vi er godt nok rosende over for hinanden, var det i dag, god. Ja, vi gør det godt. Der. Se sådan der, er det ikke? Se, det. Så er det nærmest kønt. Ja, nærmest. Ja, det bliver nok ikke meget ved. Jeg synes faktisk, det er meget godt. Hvad skal vi ellers? Skal vi have noget? Er der mere? Er der flere ting? Vi kunne måske bygge et lille bådsted, hvor man lige kan trykke på en dispenser, så kommer der en båd op. Og så... det kan vi godt. Og så altså... kan man sejle lige ind i åkanderne bagefter. Ja, ja. Det er jo genialt. Det er også, at vi skal gøre det på den anden side af broen, måske herude. Nå ja, det kunne vi også. Lave sådan et lille sted, hvor man lige kan trykke på en dispenser, træde op på et pressure plate eller et eller andet, og så kommer der en båd, så kan man trykke i den og så sejle væk ud mod aftensolen. Store planer for vores projekt her på. Ja, jeg tænker stort. Jeg kommer med en dispenser. Jeg laver nogle Jeg har ikke nogen dispenser. Jeg kommer med en knapko. Der skal man bruge en, en bue, skal man ikke? En bue? Ja, til en dispenser. Nå, jo. Jeg troede, du ville stå og skyde efter knappen. Nej, det ville være lidt fjollet. Det ville det nemlig være. Har du noget string? Det er et godt spørgsmål, eller hvad? Det tror jeg ikke lige, jeg har, nej. Jeg har en brugt bue, men den kan man nok ikke bruge. Nej, det har man nok kun en gang, ikke, hvis den er brugt. Wow. Jeg løber lige til spawn efter noget string. Du fik egentlig det dårligste nogensinde. Hvad? Jeg tilte over mig selv. Nå. Er der ikke noget, et eller andet, er der ikke nogen, der har noget string? Jo, det må det være. Der er nogen, der har brugt noget string til at holde nogle vines tilbage, ikke? Nej, det skal vi ikke gøre. Nej, nej. Det kan også godt være, jeg har noget, faktisk. Nej, jeg tror det ikke. Jeg prøver lige at kigge i den her kiste herovre ved Værsingers projekt. Altså, jeg har noget koppe, men det vil jeg gerne forblive. Det vil nok være lidt spild af cobweberino. Det var det, jeg tænkte. Nej, jeg ved det ikke. Skal jeg løbe tilbage til spawn? Ud og løb, går. Der er så langt. Det er ikke engang sikkert, at jeg har noget string i spawn. Okay, jeg fandt noget i Værsingers test. Nå. Det må vi godt bruge. Nå, så løber jeg lige tilbage igen. Ja. Sådan der. Tre stykker, det låner vi lige. Det opdager han aldrig. Nej, nej. Jeg tror ikke, han ser vores video alligevel. Det tror jeg ikke. Laver du så dispenseren, så laver jeg nogle både. Okay, så er det mig, der skal lave det hårde arbejde. Det var dig, der fandt string. Ah, men jeg skulle aldrig have sagt noget, noget der, altså. Jamen, jeg laver det spændende, så. Hvor mange både? Okay, jeg lavede nok lidt for mange både. Hvor mange lavede? Lidt for mange. 11 både, tror jeg, det var. Sjov. Jeg skulle til at sige 12, men jeg var lidt i tvivl. Jeg kunne bare ikke tælle. Jeg kommer med det spændende, sådan. Godt nok. Jeg laver et pressure plate. Det skal være sten. Jeg ved ikke, om den må være så tæt på... på ting. Jeg kan ikke lave et pressure plate, du laver et pressure plate. Ej, jeg laver et trap pressure plate. Vi tager bare de nemme løsninger, går. Og så prøver jeg at smide det der ned i, og så ser jeg...
Wow, så havde du også både. Ja, ja. Så nu har jeg tre både i overskud. Hvordan? Hvor har du placeret? Bare lige oven på den her. Der. Det er perfekt. det er som det skal være. Man har lige lidt betænkningstid. Og i den her øje er godt nok blevet pæn. Tak. Hvem er det, der har gjort den her øje pæn? Det ved jeg ikke. Og det er kun den øje, der er pæn. Resten er bare grim. Jeg sejler ud til en pæn øje. Du flytter ud på en pæn øje, eller hvad? Nej, jeg sejler bare lige herud. Det kan godt være, at jeg lige skulle kapre den. Jeg har ikke nogen båd mere. Det er da sådan, vi burde have hele landskabet. Så ville det se pænt ud. Nej, Kolden, vær med at smadre min båd. Jeg smadrer den ikke, jeg prøvede på det. Lad os sejle tilbage igen. Lad os det. Skal vi sejle helt ind og smadre alle ugerne? Det ville være lidt fjollet, vel, ikke? Jo, men vi finder... Altså, hvis der er nogen, der gør det, ikke, så er det også. Det er selvfølgelig rigtigt. Mjavn. Nå, jeg nåede ikke så langt, min båd gik i stykker. Jeg sejler lige udenom dem alle sammen. Jeg har så en ret... Okay, den gik i stykker, min båd. Nej, den gjorde... Når du nakkede den? Nej, Kova! Jeg synes også, det var mærkeligt, at vi fik båden tilbage. Jeg synes selv, det var meget sjovt. Ja, det var super skægt. Tak. Nå, men vi opnåede ligesom, hvad målsætningen var, ikke? Jo. Og få bygget det her dejlige lille område. Jeg synes faktisk, det blev pænere, end jeg havde forventet. Det blev meget pænere, end vi havde forventet. Men så er det simpelthen, det er vel også sidste ting, vi lige når at lave hovedet, for vi flytter os snart, tror jeg. Ja, har jeg hørt gør vi. Rygter om. Som nomader, så bliver vi jo nødt til at flytte snart. Så er det altså med at pakke alle sine ting på ryggen igen. Som et pakkeæsel. Som okay, Chester. Lad nu være med at ødelægge ting, Koba. Nej, jeg vil bare rykke den ene ud. Nå. Jeg lavede lige en Chester-reference, og jeg fik ikke nogen credit for det. Jo, jeg kunne godt lide en Chester-reference, men jeg blev bare forvirret af, at du bare ødelægger ting lige pludselig. Men så fikset du det igen. Skal der ikke også være en her? Jo, men jeg har ikke lige nogen slaps på mig. Sådan. Så er det blevet kønt. Nej, der mangler der noget sådan andre variationsting her, Koba. Vi kan jo ikke slutte på den her måde. Nej, undskyld. Det er fordi, at jeg ikke havde så mange slaps, så... Ja. Nå. Så, nu kan vi slutte på den måde, Koba. Ja. Tusind tak, fordi I sad så med. Smid mig en like, så I kunne lide episoden. Og så ses vi en anden gang. Ja, farvel. Hej. Hej.